engelsk. Har du? Gør du? Du kan kun optage 10 minutter. Også der er GM, og ved du godt, der er en lige over os. Der er en lige der. Hvem fanden er det? Okay, du kender banen bedst. Ah. Klarede du den? Kan man også bare hoppe lige ned ved diamanterne og sådan noget? Jeg laver sådan en parkour sådan fra det ene stykke til det andet stykke.